EKIP er et semestermodul, hvor de tager ud og samarbejder med eksterne partnere om at engagere deres kunstnerskab i formål. Hvis du vinder for. Ja. Og potentialer, der ligger uden for dem selv. Man kan bare se, at det er vildt stort for dem. Vi vil gerne brede vores kunstnerskab ud. Vi vil gerne have, at de studerende får konkrete kompetencer med, som handler om at identificere potentialer i deres omverden, at kigge ud over eget kunstnerskab, at finde partnere, at udvikle og gennemføre projekter sammen med andre som en særlig kompetence. Jeg hedder Viola, og jeg går på kompositionslinjen. Jeg hedder Alba, og jeg studerer på linjen komposition. Og jeg hedder Magnus. Jeg studerer på musikerlinjen på tredje år. Vores projekt hedder Lyden af Dansk Landbrug, og det handler om at gå ud og optage på gårde, i vores tilfælde på Sjælland. Det har været lyd og foto og video, og vi har skrevet, mens vi har været derude, og vi har interviewet. Vi vil gerne prøve at gå ud som musikere et sted, som er meget omdiskuteret i forhold til den grønne omstilling, og prøve at udviske grænsen mellem videnskabelighed og kunsten. Vi snakker lidt om det her, sådan på en eller anden måde, at lave en form for tidskapsel, fordi det også er en tid, hvor der er meget, der forandrer sig i verden, så det er også ikke sikkert, at mange af de lyde, som vi hører i dag, kommer til at være de samme om 50 år. Birkemose Gård ligger ude på Sjællands Odde, og det er en slægtsgård, som har været i Jespers familie i 4 generationer. Hej Jesper! Godmorgen! Så er der en ko, der er i gang med at kalve. Okay, så det vil sige, at der kommer en kalv i dag? Hvis hun er startet og har vejer af det der, så skal det være inden for nogle timer. Jeg tror, det er den, der ligger derovre. Så var vi lidt ude af os selv. Sådan af spænding. Så vi skal se en kalv blive født. Vi tænkte, at vi var nødt til, sådan, ligesom journalistiske reporter efter en eller anden breaking-nyhed, skulle være på stedet og sådan dække det tæt. Der røg noget. Nu sker det sgu. Hvorfor larmer du så meget? Måske er det faren. Ej, der er sådan. Vi har optaget lyden af de mennesker, som arbejder på gården, og lyden af det arbejde, de laver. Og også lyden af nogle af de rum, som er nødvendige for sådan et sted som et landbrug. Nu skal jeg optage under den her vindmølle. Det lyder ret fedt. Der er i hvert fald noget sådan repetition. Projektet har også handlet om at skabe en større følelse af forbundethed. Og det har jo i første omgang været et personligt projekt om at forbinde os mere til det landbrug, som brødføder os alle sammen, som er forudsætning for vores liv. Dermed forsøger vi også på at gøre det tilgængeligt for andre end os selv ved at lave de her portrætter. Nej, det sker nu! Ej, jeg tør ikke filme det her. Men for pokker, den er sød. Og den er virkelig sød. Det er nogle afgørende uger nu for jer på en eller anden måde, ikke, til at få taget de rigtige valg i det kunstneriske maskinrum her. Vi er egentlig lidt i tvivl om, hvordan vi skal gøre det med et endprodukt lige nu. Ja. I hvilket format det bliver, og om det bliver per gård, eller om det bliver nogle andre slags temaer, der kommer til at være. Men altså, i virkeligheden bliver rammesætningen helt vildt vigtigt nu, ikke? Jeg tror bare, det også har været rigtig svært, det der med at sælge produktet, uden at vi ved, hvad det bliver. Ja, det er også forstået. Altså, og det der med, at når vi også laver noget, vi ikke plejer. Ja, ja, ja. Og så skulle stå og være sådan, det her. For at få fundingen hjem til ting, så skal man faktisk begynde at vinde sine processer. Ja. Mm. Så det, jeg tror, i fremtiden vil vi også komme til at møde det, hvis I arbejder i det her lydkunstfelt, ikke? Så vil man begynde at skulle tænke den her måde. Vi håber, vores studerende kommer ud og sætter et mærke ud sammen med partnerne ude i de sammenhæng, hvor de engagerer deres kunstnerskab. Så håber vi, der bliver sået nogle frø. Der er en lille velkomstkrammer. Hej du. Jeg hedder Sofie, og jeg er 23 år.
og så studerer jeg music performance på AMC. I dag når vi det, vi kan, ligesom de andre dage. Det, jeg kommer med til Misfits, det er ligesom sådan et fuldstændig crash course, sådan der er helt fra bunden i, hvordan man optager og hvordan man producerer i Ableton, som er sådan et musikprogram. Og så skal vi snakke om, hvordan man indstiller sin computer, sådan at den ikke skratter. Misfits er en forening, som er skabt af Anna Viksø, som er rapper. Så oprindeligt så er det sådan et rap-skrivekursus for kvinder og kønsminoriteter. Til live brug, så er det fedt nok med nogle knobs, hvis man skal skrue effekter til. Hele forløbet er et teknikforløb, basically. Og så trækker man kabler fra monitors til lydkortet. Hvordan man kabler ting sammen og sådan noget. Og det er sådan helt kernen af det her. Skal vi ikke bare prøve at gøre det først? Fingers crossed. Jeg troede, at de ville være bange for at komme i gang. Fordi det har jeg fået at vide af folk, at sådan, kvinder er meget forsigtige og det samme med kønsminoriteter. Drums. Lad os prøve at høre. De skal have alting at vide, før de starter og sådan noget. Bare sådan, ikke med de her. Og så burde vi faktisk være klar. Ja. Men du kommer til at stå her? Ja. Nå, nå. Det er så fint. Det er fint. Ja. Der er nogle stereotyper, der siger, at det er mænd, der er tech-interesserede, og kvinder ikke er det. Nu stiller den her langt frem, og så må du gerne stå tæt på den. Men når man selv lever og ikke er den stereotype, så går jeg ud fra, at de er alle som mig. Det er virkelig en gave, tror jeg. Fordi når man ligesom, når det er det, jeg putter ud i verden, at jeg forventer, at folk vil være interesseret i det her, så får jeg også det igen. Et er altid left. Ja. Så er det ligesom ikke en snak. Så går man bare i gang med arbejdet. 20 år, rykker ind på din klub, danser hele natten, man skulle tro, at jeg var Snoop. Min oplevelse er i hvert fald, at der er mange drenge, der har sådan, ja, sådan nogle studiefællesskaber, hvor de bare kommer og hænger ud og skriver lidt musik nogle gange og sådan noget. Og ligesom er vant til at være i sådan rummet af uvidenhed sammen og lære sammen og stadig have det sjovt sammen med det. Og det er bare ikke det, jeg har prøvet. Men du troede ikke på mig. Det lyder så godt lige der. Okay. Men der må være en grund til, at alle de boys, de bliver ved med at gøre det. Det er nok, fordi det er fucking fedt. Ej, hvad står det? Nå, vennerne. Jeg tror, vi skal til at stoppe nu. Var ikke gode venner? Projekterne er jo meget forskellige. Nogle vil manifestere sig i meget håndgribelige resultater. Nogle vil være meget processuelle og vil give nogle erfaringer med at samarbejde. Nu kører vi i Kødbyen, og nu kommer vi forbi H17, et af de største fixrum i verden. Der er voldtægt, og der er overgreb, og det er simpelthen størrelsen af det, der gør, at det bliver en usikker oplevelse for mange stofbrugere. Grundessensen er at skabe et mere trygt miljø for brugerne. Jeg hedder Thor Svensson og er 28 år gammel og studerer music performance på mit tredje år af min bachelor på AMC. Hej Michael. Hej så. Velkommen til. Jo tak, tak. Det er altså godt med det her, når det er regnvejr, hva'? Jeg hedder Michael Lodberg Olsen. Jeg er social iværksætter med udgangspunkt i de forhold, gans folk har. Hvis du er indenfor. Ja. Jeg har været initiativtager og medstifter af Danmarks første fixerum, Fixelancen, for 11 år siden, og driver stadigvæk en fixelance i dag. Og så skal vi skabe trygge rammer, og det er også derfor, det er mega fedt, I har henvendt jer. Og at sige safer space, et sikkert sted, når man er en del af gaden. Hvad er det? Safer space-begrebet er noget, man har fundet på, eller hvad man skal sige, inden for nattelivet. Så det er ligesom, man kan sige, en form for regelsæt. Og det har egentlig primært bare levet der og fungeret der. Det, som vi så prøver at arbejde på, det er at prøve at oversætte det til andre steder, som så er folk på gaden og folk, der misbruger, og især kvinderne i det miljø. Det er super interessant. Hver gang der kan komme nogen med nye idéer, så er vi super interesserede. Vi vil gerne derud om natten i det her miljø. Hello, hello. Good morning, evening thing. Jeg laver projektet sammen med Sarina, som er billedkunstner fra Schweiz. Maybe we can go over there and like have a look around as well. Ja, vi er i gang med at lave et projekt om trygheden. Og især for jer, der bruger H17 for eksempel, som kan være et ret utrygt sted.
Man har faktisk i de flere år talt om, at man skulle lave patient, du ved, hvor kvinder, som vi kunne ind på os selv. Præcis. Det er ikke sådan noget. Nej. Det er egentlig noget som det, som vi egentlig gerne vil snakke med dig om. Kan nogen med dig? Jamen selvfølgelig. Så må du have en god aften, ikke? Tak, lige måde. Vi ses. Det var en succes, vil jeg sige. En god start. Tog vi en uge i sommerhus og tog op for ligesom at kunne begrave os lidt i materialet sammen, hvor vi har siddet og arbejdet med hver vores lille bid, men hyppigt ligesom vist frem for hinanden, hvad vi sad med. Magnus, skal vi lige lytte på det der, eller hvad? Ja. Det ligger inde i drevet. Så vi har prøvet på en eller anden måde at bevare friheden til at sidde og arbejde lidt på forskellige måder, men samtidig også prøve at fastholde en eller anden fælles overordnet æstetik. Oh, right. So all the pollution left behind. Yeah. All the pollution left behind. Yeah. Oh, right. So all the pollution left behind. Yeah. All the pollution left behind. Yeah. Fedt. Noget har været meget sådan lidt aggressivt lydbillede eller sådan up front, og noget har været meget mere en strøm, hvor der dukker forskellige ting op på vejen. Det vi laver heroppe er også, at altså, vi prøver ligesom at finde ud af, hvad vores output er. Mm. Skal vi tage kontakt til Økologisk Landsforening, eller sådan, kan vi gøre os relevante for brancheorganisationerne med det her værk her? Jeg talte også om Instagram i går, faktisk. Ja. Så kunne man lave en Instagram-konto bare til det her projekt. Ja. Man skal prøve at gøre det relevant for nogen, som ikke er inden for musikbranchen på en måde. Der skal være nogen, for hvem det her det giver mening. Er der noget sådan særligt, I kan, fordi I er kunstnere? Ja, jeg tror bare helt den måde at sådan tage Safer Space-hatten, hvis man skal sige, der findes sådan en, og så sætte den ned der. Så er der sådan, hvad kan I som kunstner? Mm. Og så er der, hvad kan kunst? Det kan stille spørgsmålstegn, og det kan ligesom starte diskussioner. Ja, men det er alligevel sådan en synliggørelse af noget, sådan, måske nærmest æstetisk. Ja. Ja. Næste skridt bliver, at brugerne kan komme forbi og få kaffe og te, og vi kan sidde og snakke om, hvad det er, der er behov for. Det her projekt føler jeg sagtens kan være de næste 5-10 år, I don't know. Men det er i hvert fald noget, der er masser af kød på. Når vi skal ud og udvikle, så skal vi også kunne lytte intens til, hvad det er for nogle behov, der er. Og vi skal være rigtig dygtige til at samarbejde ligeværdigt med eksterne partnere, fordi formålet ligger et sted imellem kunstens formål og eksterne andre formål, som kan være samfundsmæssige formål. Det er jo last time. Det er jo lidt freaky. Man kan få lov at sidde med beat, eller man kan få lov til at optage. Der er ligesom ting med til begge dele. Yellow green haze, still counting the days. Bare sådan, du ved, sådan nogle små ting. Still counting the days. Mega fedt. Der er opstået nogle ret søde situationer nogle gange. Især nogle af de øjeblikke, ikke, hvor de ligesom har optaget ting over noget, de selv har lavet. Ja. Mm-hmm. Oh. Man kan bare se, at det er vildt stort for dem. Når Katarina har optaget noget, så er det bare blevet virkelig dejligt, fordi så ved jeg, at hun har kunnet sætte computeren til og kunne optage. Det er det bedste. Noget af det, som jeg synes er spændende ved den dimension af det, det er jo, at man jo skaber en eller anden form for netværk, som faktisk betyder, at det, som I gør nu, det kan få en større sådan, rækkevidde på en eller anden måde. Altså, der er flere forskellige relationer, der kan udvikle sig inde i det. Det er et udviklingsaspekt, som er ret interessant. Det ville være fedt at sådan have et sted, hvor sådan, der kommer jeg bare en gang om måneden, og så hvis jeg lige får noget inspiration, så laver jeg noget, og ellers så hænger jeg bare ud. Okay, fuck, hvor nice. Men det er mega fedt. Man kunne godt forestille sig, at for den målgruppe, som du arbejder med, så er det blevet sådan en privat ting. Ja. Der er et eller andet interessant
potentiale for udvikling her, hvor man kunne skabe nogle nye strukturer. Og tak for alt det, du har lavet dig. Ja, så lidt. Du kan bruge det så rigtig meget. Det er fandme glad for. Jeg kan endelig lave musik derhjemme. Det er jo altid det, jeg gerne vil jo. Så vi regner med at fortsætte det. Ligesom med de nye holddeltagere, der kommer på Misfits hvert semester. Bye bye. See you. Vi håber, at de studerende efter sådan et forløb her, har dels fået styrket deres netværk, men frem for alt, når de så kigger ud på deres professionelle fremtid, så kigger de på et mulighedsrum af en hel masse forskellige måder, de kan være kunstnere på. Og ikke kun på et meget smalt succeskriterium, som vi traditionelt har uddannet til.